Vi har hentet Vævre. Vævre var sløjmas. Eller var bare træt, tror jeg. Der sker lidt for meget i alt det her byggeri. Hun er overhovedet ikke varm. Nej, hun er ikke. Jeg tror bare, hun er over træt. Men i hvert fald, så procederede Vævre. Det har jeg slet ikke set. Alle kasserne er kommet med sagerne. Og velkommen til flyttevideo, byggevideo nummer 2. Hallo. I rækken af 4.000. Jeg skal have noget møbelkopper, kan jeg se. Jeg prøver lige at pakke ud, så vi kan se de der tapeter. Nej, det var ikke det. Prøv at se her. Det her, det er gulvtæppet. Op til guldpigeværelset. Ikke? Nej. Ja, det er dig. Men den er da overhovedet ikke blå, som der står. Så den skulle være blå? Ja. Den er grøn. Så farvelen er heller ikke. Det bliver jeg simpelthen nødt til at sige. Den er da fin herinde. Ja. Vi kan ikke med videre, så den er super fin. Den er virkelig sød. Det ser jo da så fint. Den er sådan lidt svensk. Ja, svensk sommerhus. Ja, den ikke det? Ødegård. Den tager vi. Det er jo lidt en ødegård, vi har her. Det bliver det. Og så er der tæppet til hende, der har valgt grønne striber. Skal du have hjælp med det der? Ja. Jeg kommer lige og hjælper. Okay. Ja, til hvem så er det? Tror du det her, Vævre? Det er til dit værelse. Den er flot. Ja, meget flot. Meget flot. Den skal være øverst. Ja, øverst oppe. Guldfarvet. Og så til dit guldtæppe der. Det bliver det flot. Og se, så er der lige her. Det er Dagmas. Det er Dagmas, ja, som passer til det der tæppe derovre. Det er det her. Men det er sådan nogle hylder. Hylder? Hylder, der skal op for væggen. Ja, sådan nogle metalreoler, hylder, ting. Og så er det sådan en lille lyskæde. Lyskæde? Ja, skal du se. Så skal du prøve at gætte, hvad den er til. Hvem tror du, den er til? Mig. Ja, den er guldfarvet, ikke? Ja. Ja, jeg skal have alt guld. Ja, du skal have alt guld. Så det skal bare ned og stå i skabene, og indtil det skal hænges op. Det bliver flot, men den der, den er i hvert fald ikke blå. Nej, jeg er altså lidt træt af. Der, hvor der er en ting, der ikke er guld. Mm. Og de der, det er de der stjerner. Nej, det er rigtigt. De er alle mulige farver. Ja. Og hvide og gule og alt muligt, ikke også? Ja, men de skal jo sidde i loftet. Faktisk regnbue. Regnbuefarver, ja. Nå, men jeres tapeter er super, super fine. Det må jeg sige. Ja. I virkelig flotte. Perfekt. Lækkert? Ja. Sidste op med, hvordan går det? Ja, det kan godt være. Vi har lige fundet ud af, alt det der, det kan skrabes af. Sådan er det. Og det er meget små flere herovre i forhold til. Det er først lige nu, at begynde at prøve det. Okay. Det er bare et billede af, ikke? Se, der er også flotte mural her. Der er også flotte vægmaling. Det er så fint. Jeg tror, der har været ude af en eller anden stukkant i gamle dage til. Der er også stuk i midten af loftet. Det går, der er stuk her. Ja. Eller nedsænkede lofter, eller et eller andet. Nej, det tror jeg sgu ikke, der har været. Tror du ikke det? Nej. I sådan et gammelt hus. Så, vi skal lige pause den der. Kan man det? Bertram er i gang i sit eget værelse. Og følg lige en gang og se. Det ligner jo snart noget, man kan flytte ind i og bo i og alting. Jeg regner, man flytter den næste uge. Ja. Det ser da godt ud med det der fugeværelse. Ja. Det bliver sgu da rigtig godt. Mm. Jeg lige har repareret den der bagbeklædning her. Det ser altså virkelig pænt ud, værelse. Ja, det gør. Kæft for i går, mand. Agnes værelse er faktisk også færdig herinde. Det skal bare tørre op nu.
Ej, dørene skal selvfølgelig lige ordnes. Men det er færdigt. Færdig malet. Og hun kommer faktisk i morgen. Sammen med en bunke af hendes veninder. Det er altså virkelig pænt. Nå, muren er i gang ovenpå. Og se, muren han er allerede kommet. Og i fuld gang med at pusse op her. Det ved mig godt. Ja, det bliver så fedt, mand. Hvem siger det ikke til at få håndværker? Ja, det forstår jeg heller ikke. Ringede til ham i går. Han kom i går og kiggede. Kom i går og kiggede, og i dag og lavede det. Jeg klager ikke. Hvad hjælper han laver stuen? Jeg har også stuen. Han pusser stuen. Han pusser det spartet stuen op. Ej, hvor er det fedt, mand. Og pigerne er her. Hej, pigerne. Hej. Kan du være hygge? Ja, det er der er også lige lidt reparationer, ikke? Så er vi på første salen, hvor ja, der er simpelthen bare mug allerede i det her hus, altså. Man kan altså ikke lugte, det er meget mærkeligt. Det skulle også være det... Nej, det ved jeg sgu ikke. Det skal jeg ikke lukke på. Nu er den der bord i hvert fald kommet ned. Den var grim. Åh, de der rør, de kunne også godt lige trænge til kærlighed. Ja, men we're doing it. We're at it. Og herinde, og der var det ikke så slemt. Nej. Det er godt. Og prøv at se de her kontakter. Det er bare sådan nogle... Fantastisk gamle nummer. Skal jeg vide, om den er rød? Du er den så? Tja, jeg ved det ikke rigtigt. Men der er også en endnu ældre model. Det er også det her. Så er det dem her. Dem er sådan lidt fra dem. Så de her. Skal vi have... Jeg ved ikke, vi kan faktisk rigtig godt lide dem. Jeg ved ikke rigtig, om vi skal rense malingen af. Og så... bruge dem igen. Men de er bare ikke til alle dørene, men måske man kan købe et eller andet renoveringsgenbrugshaløjser, hvor vi kan få nogle flere af dem, fordi de mangler nede i, i kælderen. Men de er altså meget, meget fine. Ellers vil jeg gerne have sådan nogle torpedo-baglit-håndtag, kunne jeg godt tænke mig.